jeg tænker, at vi skal godt kan starte med det, der har været ugens historie, Mads. Hvordan oplevede du detaljen mellem Greve og Slimane på træningsbanen? Jamen ikke som noget sensationelt. Det var selvfølgelig, der er tænding på, når vi træner. Vi giver den gas, og vi ønsker alle sammen at spille, og vi ønsker alle sammen at bidrage med at få Brøndby derhen, hvor vi skal. Så det er de ting, der sker. Hvad tænker du om det som holdkammerat, så noget sker? Det lyder jo ret voldsomt, at det her har været en kortvarig politisag. Det er jo klart, der er nogle ting, som selvfølgelig ikke er acceptable, og som vi selvfølgelig skal gøre noget ved. Og det har vi selvfølgelig håndteret internt. Men som jeg sagde, vi har håndteret det internt, og vi er der ikke i det. Har de undskyld over for resten af truppen, eller et eller andet, har de sagt noget? De har undskyld over for hinanden, i hvert fald. Det synes jeg er det vigtigste. Og så er det klart, at vi som trup er klar over, hvor grænsen går, og vi er egentlig bare klar til at kigge fremad. Nu siger din holdkammerat Kevin, at det er bare sådan noget, der sker. Har du nogensinde oplevet sådan noget før? Nej, jeg har ikke oplevet det før. Jeg håber heller ikke, at jeg kommer til at opleve det igen, men vi har alle sammen lært af det i truppen, og forhåbentlig kommer det ikke til at ske igen. Hvordan har du det egentlig med det? Når man går op af hinanden, op og ned af hinanden til hverdag, så er det jo lidt ærgerligt, at ens holdkammerater går og slås. Tænker du ikke det? Altså, jeg har fint med det. Vi har håndteret det internt, og vi er gode kammerater alle sammen, og vi er holdkammerater, ikke mindst. Så der er ikke nogen, der bærer noget af i noget som helst. Som jeg sagde før, så er det ting, der sker, og nogle gange så er der nogen, der går over grænsen. Og så siger man undskyld til hinanden, og så kommer man videre derfra. Hvor meget forstyrret i min forårspremiere? Jamen det er klart, det har selvfølgelig fyldt lidt de sidste par dage, og der har været nogle ting, som vi skulle snakke om i truppen, men det er det eneste, og nu ser vi kun fremad mod søndag. Okay, top 6. Hvor vigtigt bliver det, om I kommer med i den der, sådan, før du talte selv om det her med, hvor Brøndby skal være? Jamen det bliver da altafgørende. Det ved vi alle sammen godt. Vi ved, at der skal skrabes point ind, og det skal der med det samme. Der er ikke tid til at lige skulle spilles ind eller noget, så det er resultaterne, der tæller for nu. Hvordan har du oplevet den her preseason? Resultatmæssigt har det jo været perfekt, men føler du også, at I er kommet derhen, hvor I gerne skulle være? Jeg synes, at vi uge for uge er blevet bedre og bedre, og kamp for kamp synes jeg, vi har lagt på. Jeg synes, det er meget tydeligt, i hvilken retning vi er gået, og jeg synes, jeg kan mærke på holdet, jeg kan mærke, at vi relationelt imellem os bliver stærkere og stærkere hele tiden, så det bliver selvfølgelig aldrig perfekt. Vi jagter altid at blive bedre, men jeg synes vi gør det godt. Har det givet jer en ro, det her med nogle gange så en preseason også noget, hvor mange forskellige ting bliver testet ind? Det virker lidt som om Jesper fra starten af har lagt sig fast på system og en måde at spille på, at I ligesom har kunne arbejde fast med det? Ja, altså det er tydeligt for os alle sammen, hvad Jesper gerne vil, og det virker til, at hele truppen forstår, hvad det er, vi skal. Og det er jo selvfølgelig en fordel for os alle sammen, at vi ved, hvilken retning vi skal gå i. Og det synes jeg også er tydeligt, når man kigger på vores spil, hvilken retning vi går i. Så jeg synes, det har været en super god aften. Hvad synes du sådan, at har været den største forskel i den måde, I spiller på nu, i forhold til tidligere? Er det noget i opbygning, eller noget i presset? Jeg synes, vi kontrollerer kampene tæt på så godt, som man kan. Det er klart, der er noget i forhold til vores restforsvarsspil, som bliver rigtig vigtigt i forhold til at få omstillingen imod. Men jeg synes, det med at kontrollere kampene på bolden, på modstanderens halvdel også, så vi ikke bare spiller rundt ned foran eget felt, der synes jeg, vi har lagt rigtig godt på. Så det er klart, at hvis vi kan forstyrre på restforsvaret, så kommer vi heller ikke til at give særlig meget væk. Har din rolle ændret sig i forhold til alt? Altså, jeg synes, du i træningskampen har ligget meget langt frem. Ja, jeg bidrager selvfølgelig også med det, jeg kan på bolden, og forsøge at spille med i forhold til at dække det bagrum, der gør, når vi skubber holdet frem. Så det er klart, at jeg er måske lidt længere frem, end hvad jeg spillede før. Altså, du er tidligere spillet kampe som anfører for Brøndby. Nu er valgt så faldet på Mensa, der har et halvt år tilbage i kontrakten, og vice anfører blev Rohi, der kom i sommer. Vil du ønske, at det har været dig, der er blevet anfører? Jeg har det rigtig godt i den rolle, som jeg har i truppen nu. Og jeg synes, at det er de rigtige beslutninger, som trænerteamet har lavet. Jeg synes, vi er en god, stærk anførgruppe. Det er klart, det er jo ikke sådan, at vores ord er lov. Os seks, der nu er med i det overhovedet. Vi er en samlet trup, som skal fungere. Men jeg er glad for den rolle, som jeg har i truppen. Hvem er I seks personer? Prøv om det. Mensa, Ohi, Vas, Josip, Greve og mig.
Mads, du blev også sat lidt, ja, der blev mindre, der var større europæiske klubber, der var interesseret i dig her i januar. Hvad gør også Premier League klubber, hvad gør sådan en interesse ved en? Jamen det giver mig en helt vild liv og en helt vild motivation for at komme ud og vise mig frem igen. Nu er det ved at være 1000 år siden, jeg har spillet en gældende kamp, så vi glæder os alle sammen så meget til bare at gå ud og give en gas, ud og vise, hvad vi kan. Men jeg tænker også for dig, at der må være en eller anden drøm om på et tidspunkt, og så tage steppet op. Ja, selvfølgelig også det. Jeg drømmer også om at komme ud og spille på højeste plan på et tidspunkt. Og her i min tid i Brøndby, der er det selvfølgelig noget, jeg bygger op til, ligesom at kunne tage den næste skridt på et tidspunkt. Vil du gerne være sted her allerede i januar, eller? Ja, jeg er rigtig glad for at være her nu, og nyde at spille fodbold. Det er trods alt det vigtigste for mig, det er at spille kampe. Så jeg kommer til at vælge det sted i fremtiden, hvor jeg kommer til at spille kampe. Har du en drømmeliga? Nej. Hvad med den aftale, du har med Brøndby? Nu kan man forestille sig, at den bliver forlænget? Eller? Jeg synes, jeg er rigtig glad for den aftale, vi har lavet nu, og jeg synes, den har en god længde. Og så må vi tage det som en fremtid.